Ved I godt, at partier ikke nævnt i grundloven? Det var slet ikke meningen. Ideen er jo, at en folketingspolitiker bliver valgt ind fra en kreds, og skal så repræsentere den kreds inde i Folketinget. Hvis du kigger på Christiansborg nu, så virker de jo primært til at repræsentere den kreds, der sidder lige rundt omkring deres eget numsehul, ikke? Altså. Det var ulovligt i starten. Partier var ulovlige i starten, da vi fik demokratiet. Ja, så må I alle sammen stemme. Må vi så lave hold? Nej! Det er vigtigt, det her. Det er ikke håndbold. Hvad er der galt med jer, mand? Altså. Jeg hader den der sportsmentalitet, der kommer ind i politik, når folk holder med partier. Jeg ved godt, der sidder folk i salen, der er medlem af partier. I tror, I er med til at gøre noget for demokratiet, men I ødelægger det. I ødelægger det, dummer det ned. Hele det der, hvidt i rød, hvidt i blå. Nu er I altså nogle idioter, jo. I har reduceret udveksling af meninger til en farve. Hvad er I, børn eller hvad? Hvidt i grønne, det er stadig en farve. Det er simpelthen, det er så provokerende. Der sker det samme ind i hovedet med folk, der holder med et parti, som folk, der holder med et fodboldhold. I kender alle sammen en eller anden retarderet fodboldfan. Jamen de der siger, min fodboldhold er det bedste i verden! Og man bare sådan, det er et dansk hold, det er det ikke. Hold nu op, altså. Lad bare være. De der holder med lige meget, hvad der sker. Du ved, så spiller I en eller anden rædelig udebanekamp mod AaB og får fedtet en fuldstændig ufortjent 1-0 sejr hjem. Og så er de sådan lidt, åh ja. Sådan er spillet jo også nogle gange. Okay, når det var det, okay. Ja, nu er det egentlig godt lige. Det var meget godt. Jamen, er det ikke som om alle der spillere bare losser folk i ansigtet, når dommeren kigger væk? Det er sådan er spillet nogle gange. Okay, det var godt. Det er det samme, der sker på folk, der holder med parti. Fuldstændig det samme. Så kommer de blå til magten og lukker Irak-kommissionen. Så kommer alle de røde op af stolen. Hvad fanden sker der? Det er skandal. Vi dræber alle sammen. Skandale! Så kommer de røde til magten, og så kommer Bjarne Corydon og sælger halvdelen af vores infrastruktur for en femmer og glemmer lige at tage noter på de møder, hvor det bliver besluttet, hvad det skal koste. Og så er alle de røde sådan, nå ja, så er spillet jo også nogle gange, det er også det. Nej, det er ej. Det er ikke sådan, det er. Fuck jer, og jeg er sygleri, mand. Jeg så kongeeksemplet på, hvor skadelig partipolitik kan være. Jeg så Socialdemokratiets Pernille Rosenkrantz-Theil var i Detektor. Detektor kender jeg godt, ikke? Det er den der licensfinansierede vejsidebombe, som politikers karriere lige kører hen over en gang imellem, ikke? Så ligger Esben Lunden Larsen der i 12 delmester, bare løber spindokter rundt. Mette! Og der, grunden til, at Pernille... Grunden til, at Pernille skulle derind, var fordi Mette Frederiksen i en tale havde sagt, at vi havde sharia-domstol i Danmark. Og så kunne man bare se den der Detektor-redaktion bare rejse fra, at det nedlagte lige af Inger Støjberg, at de lige havde spist og bare... Hørte jeg lige noget bullshit herovre, vil jeg skal kigge på? Og så fordi Mette Frederiksen ikke kunne komme derind, hun havde ikke tid eller sådan noget. Hun skulle have sat sit hår i en meget stram hestehæl, ikke? Eller hvad fanden det var? Hvor Henrik Sass Larsen bare står med en fod på en snakker, hiver hende i håret og råber, STRAMMER! Så har hun sendt Pernille Rosenkrantz-Theil ind i stedet for, ikke? Loyal partisoldat, ind og tage kuglen for mor, det er ind og være human shield, ikke? Og Pernille Rosenkrantz-Theil, hun vidste godt, hvad klokken var slået. Hun havde pakket en stor madpakke, ikke? Hun vidste jo bare, nu skal jeg ind og spise min egen røv 20 minutter, det bliver perfekt, det her. Nå, men hvad var det så, I ville? Og Detektor er islige glade, ikke? De er bare sådan, hvad er det for noget lort, der kommer ud af ansigtet på din formand? Jamen, det er bare fordi, det havde vi læst i en rapport. Detektor er helt ligeglad. Klipper bare direkte til en tjue med manden, der har lavet rapporten, der står... Hvad? Klip tilbage til Pernille Rosenkrantz-Theil, står helt nøgen uden tøj på med en narhat. Jamen, det er også fordi... Og en menneske med en fli af værdighed vil på det tidspunkt selvfølgelig have sagt, ja okay, det kan jeg godt se, det var dumt sagt. Men det kan hun ikke jo, for de er på hold sammen. De skyder ind, når hun kommer hjem, hvis ikke hun gør, som der bliver sagt jo. Hun er kunstnerisk i byen for at tage kuglen for Mette Frederiksen, det der kaster på sværet. Det er en bande, det er nøjagtigt sådan en bande, den virker jo, altså. Det er der, hvor politikerne er så lang tid om at forbyde bander, de er bange for, det rammer dem selv den anden vej rundt jo. Jamen helt seriøst, prøv lige at tænke over. Bandepakken er formuleret ved, at du må ikke have en gruppering med rygmærker på ryggen, og du må ikke mødes for at lave kriminel aktivitet. Hvordan var det der ikke en præcis beskrivelse af Venstres folketingsgruppe? Det var en nøjagtig beskrivelse.
Men man kan også høre det på den måde, at medierne dækker politik. De taler om det, som om det er sport nu. Det er fuldstændig det samme retorik, og sådan, det hele er sådan helt løst. Og sådan, ja, så har vi fået den seneste power ranking, eller mener meningsmåling. Og det ser jo rigtig godt ud for de røde, så vi har de blås træner igennem ude for Brøndbyhallen. Og hvordan ser det ud hos jer? Jamen altså, det ser sgu ikke så godt ud. Det er en dårlig meningsmåling, det må vi indrømme. Altså, jeg synes egentlig, vi kommer godt i gang med sæsonen. Kommer langt ud på fløjen, får langt nogle fuldstændig sindssyge indlæg, men det er som om, det ikke virker. Altså, man skal indrømme, så dummer vi os også i transfervinduet og henter Nasser Carter. Det er klart en fejl, altså.